ved I 3 plus 4, det er 6. I politik, uanset hvad feministerne siger, er der tricks. I politik, det der gælder, det der virkelig tæller, er om pressen fælder en, der har lidt dæller. Hvis du mister dit greb, så brug et tabeligt knep i politik. Forkerte kasse, så benægt din politik. Introvertig, seriøs grimasse er perfekt i politik.